Ved de store bakker og den grønne skov har teletubbierne det rigtig sjovt. En. En. To. To. Tre. Tre. Fire. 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 Teletubbies. Så er der Teletubbies, så er der Teletubbies, så er der Teletubbies, så er der Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, la la, la la, ho. Teletubbies, Teletubbies, se, hej, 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 Tingy Wingy, Dipsy, la la, ho, Teletubbies, Teletubbies, så hvor er Teletubbien henne? Tinky Winky, Dipsy, la la, ho, ho, di nana, si di nana, yeah, yeah, hi.
De taler. Der er deres mor. De tegner. Mor taler til dem. Og så hælder de vandet i malingen. Og så rører de lidt rundt. And then you drip it off the pet brush slowly, because otherwise you waste lots of paint. Yeah, that's just right. That's perfect. Pigen, hun baler noget rødt, noget med det røde. Hun putter lidt vand på og lidt lilla i på pensel og maler. Så maler du grønne og en næse. Jeg tror, det bliver til et menneske. Eller en bjørn. Wow. Yeah. And that. How lovely paintings you're doing, you two. Poppy, did you need that and that? Yeah. Oh, you're making really rich red. This is the girl, and that's the boy. Which is the girl? Så laver hun et gældigt menneske ved siden af. De får også en mund på. That's the boy. Tre meter i den lande. Han maler med lidt mærkehvid. Moren, hun laver en pige og en dreng. Jeg tror, at pigen er en cigøjner. Drengen bruger blå nu. I could do... Somebody on the slide. And so... Come on, it'll end up. That's great. I need to deal with the mum sitting on a bench in a row. Oh, mum paper. On white paper. En dame, der taler med en anden dame. Den anden pige får rødt hår. Hans maleri er færdige, hænger de dem op på ræd og række. Drengen har lavet nogen med gynger. Og moren havde malet en cigøjner, tror jeg. This picture's two ladies on the bench. One with a baby and one with a dog. Og nu vinker de farvel. Farvel! Farvel! Igen! Igen! Ja, ja, igen! Hej!
Hej. De taler. Der er deres mor. De taler. Mor taler til dem. Og så hælder de vandet i malingen. Og så rører det lidt rundt. And then you drip it off the pet brush slowly, because otherwise you waste lots of paint. Yeah, that's just right. That's perfect. Pien, hun maler noget rødt. Noget med det røde. Hun putter lidt vand på og lidt lilla i på pensel og maler. Så maler du grønne og en næse. Jeg tror, det bliver til et menneske. Eller en bjørn. Lovely paintings you're doing, you Poppy, two. Did you need to that and that? Yeah. Oh, you're making really rich red. This is the girl and that's the boy. Which is the girl? That one. So, I want to get a bit of the sunlight. Do for us in one pool. That's the boy. Jeg maler et eller andet. Han maler med lidt mærkehvid. Moren, hun laver en pige og en dreng. Jeg tror, at pigen er en cigøjne. Drengen bruger blå nu. Og så kommer en eller anden ting på. Og mor maler på et hvidt stykke papir med en dame, der taler med en anden dame. Den anden pige får rødt hår. Deres maleri er færdige, hænger de dem op på rad og række. Drenge har lavet nogen med gynger. Og moren havde malet en cigøjne, tror jeg. This picture's two ladies on the bench. One with a baby and one with a dog. Og nu vinker de farvel. Thank you.
En dag i Teletoppeland var Dipsy ude at gå en tur, da han hørte noget meget mærkeligt. Dipsy kiggede på den, men han havde aldrig set noget lignende før. Hvad er det? Det var en bog. Bog? Og på bogens forside var der et billede af Dipsy med hat på. Dipsy med hat på! Luk bogen op, Dipsy. På den første side var der et stort billede af Teletoppeland. Teletoppeland! Teletoppeland! Dipsy bladede om. Bladede om? På den næste side var der et billede af Teletoppeland med en stor sky. En stor ski. Dipsy bladede om. Bladede om? På den næste side var der et billede af Tinky Winky. Tinky Winky? Hej, Dipsy. Hej. Dipsy bladede om til den næste side i tryllebogen. På den næste side var der et billede af skyen, der regnede ned på Tinky Winky. Tinky Winky, skyen regner! Hvad behøver? Tinky Winky, skyen regner! Vabbe har. Tinky Winky, skyen regner. Vabbe har. Åh nej. Dipsy bladede om igen. Bladede om igen. På den næste side var der et billede af Tinky Winky med en paraply. Tinky Winky og paraply. Tinky Winky og paraply. Dipsy bladede om igen. Bladede om igen. På den næste side var det strålende solskin. Strålende solskin.
Nu siger toppierne farvel. Nu siger toppierne farvel. Nu siger toppierne farvel. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, Po. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, Po. Farvel. Nu går dagen snart på held, og Teletubbierne siger farvel. Farvel.